Nidas, tillykke med sejren. Ja, tak. Du scorer efter 4. Ja. Du scorer efter 13. Ja. Tænker vi så på hattrick? Ja, synes jeg også. Du vil gerne have det hattrick. Ja. Men der gik lidt langt stykke tid. Ja, tror jeg 10 eller 15 minutter. Er det 20, tror jeg. Ja, det gik faktisk også længere tid, kan jeg sige. Ja. Hvordan er det at score hattrick i sådan en kamp her på hjemmebanen? Ærligt, det var så nemt for mig. Det var nemt? Ja. Du arbejder også hårdt for det? Ja, men min hold så var rigtig god, så vi spiller rigtig meget sammen, og så det gik fint. I spiller sammen til dagligt? Ja. Hvor spiller I henne? Altså, jeg ikke spiller i IBSI, men nogen fra min hold spiller i IBSI, og jeg spiller i Brøndby IF. Okay. Hvad spiller du i Brøndby IF? Angriber. På deres U17? Ja, U17-2. Ja. Fantastisk. Hvor langt kommer I turneringen, tænker du? Langt. Langt. Det er sindssygt langt. Sindssygt langt. Ja. Tillykke med det. Mange tak.